Som mange af jer ved, så har det sidste år været et meget, meget spændende år, men også et meget udfordrende år. Det har nok været det år i mit liv, der har været sket flest ting. Jeg har taget imod Jesus igen. Det var jeg ikke så stor fan af i starten, men det er jeg bare blevet vildt glad for, fordi det har bare ændret mit liv. Jeg har oplevet, at jeg igen og igen har hoppet ud af min comfort zone, at det bare rykker mig, både som menneske, men også i min tro. Men jeg var overhovedet ikke færdig. Jeg var overhovedet ikke færdig med at rykke mig. Så derfor har jeg meldt mig ind på en bibelskole i Mozambique. Og det er en 2 måneders skole, hvor man bor der i hytter og tager ud på sådan nogle outreaches i weekenderne og får undervisning i hverdagen. Og så på de her outreaches, så har man selv telt med og skal ud og bo i det her og bo sammen med stammefolk og bo med folk, der bor rundt i Mozambique. Og ud og fortælle om Jesus, og ud og bede for folk, og ud og få brudt sin... der kommer jeg til at blive kastet ud af min comfort zone. Ja. Bare det at tage afsted, det er for mig at hoppe ud af min comfort zone. Både rent trosmæssigt og også økonomisk. Så hvis du har lyst til at støtte mig rent økonomisk, så er du meget velkommen til det. Men uanset hvad, så må du stadig godt bede for mig. Og bede for min tur. Og bede for det der, at himlen bare skal være åben.